DK Expat er en ny højtydende hybridsort med et stabilt udbyttepotentiale. I landforsendet lå den på et flot forholdstal på 103. Expat den indeholder alle de vigtige dekalbgenetiske egenskaber, såsom skuldbeopspringsresistens, dobbelt FOMA-resistens og et højt olieindhold. DK Expat har meget lav modtagelighed for løs bladplat i 2021, hvilket den også havde ud for bedømmelser i landforsøgene 2020, hvor den lå i gruppen med meget lav modtagelighed. Sorten er en kompakt type, hvilket betyder, at den er meget langsom voksende, og at vækstpunktet holder sig helt tæt nede ved jordoverfladen gennem hele vækstsæsonen. Derfor er Expat især velegnet til tidlig og midlertidig såning og har et langt såvindue. Det lave vækstpunkt gør også, at den klarer sig rigtig godt under udfordrende vejrbetingelser, f.eks. hård frost eller regnfulde perioder. Specielt i efteråret 2019 så vi i flere af vores dekalbstorskala forsøg, at den klarer sig rigtig godt under ugunstige forhold og kvitterede med udbytter over 6 tons per hektar. DK Expat har en god stængelstyrke og standfasthed ved høst.